Vi står på Københavns Hovedbanegård, og der er så noget med flygtninge fra faktisk både Afrika og Syrien og så videre. Hvordan kan I se forskel på dem? Ja, altså selvfølgelig. Det er lidt nemt at se forskel på flygtninge, der kommer fra afrikanske lande og fra Mellemøsten. De ser lidt anderledes ud i forhold til hudfarve og måde at være på, ja. Ja. Sig mig, du hjælper til. Ja. Hvad hjælper du med? Vi hjælper med at guide dem videre til de destinationer, de valgte over til, ikke? Altså lige nu, når der er den grænsekontrol, ikke, så fortæller vi dem om den nye grænsekontrollens regler, og hvad vilkårene er og så videre, hvad de har andre muligheder. Så bruger vi at fortælle dem, hvad der mulighederne er i Danmark, og hvad reglerne er i Danmark. Så ser vi, kan få dem overtalt til at søge om asyl i Danmark, jo. Hvis nogen overhovedet ikke har nogen penge, kan de få noget hjælp af jer? Det er lidt svært. Det er lidt svært i forhold til at kan så købe billetter til dem. Det kan vi ikke. Det er faktisk ulovligt, så det er ikke noget, vi gør. Men vi guider dem videre til de forskellige destinationer. Igen, hvis der er tilfælde, hvor der er en familie, der ikke har penge, prøver vi at få dem overtalt til, jamen så bliver der bare i Danmark. Fordi det er meget svært at komme videre nu med alle de forskellige grænsekontroller, der er kommet rundt omkring. I begyndelsen, der havde man midt på Hovedbanegården, der havde man jo hjælpeorganisationen herovre, mødepunktet, ikke? Ja. Så havde man senere et sted herovre, et mindre sted. Hvad gør vi i dag? I dag, der står vi så alle frivillige herovre, ikke? Så hver gang vi får nogle meldinger fra Tyskland og så videre, ikke, så sender vi flere personer dernede ved perronerne. Ellers så tjekker vi alle togene, der kommer fra Jylland af, og så Nykøbing, fordi så er det nede fra Rødby-grænsen af. Så sender vi bare tolke, der kan de forskellige sprog ned til sporene, og så guider vi dem bare videre. Men inden vi guider dem videre, så tager vi dem lige herop, så de lige får lige en hurtig kort information om, hvad det er, der foregår i Sverige, inden vi sætter dem til Sverige, så de ikke mister deres penge til Sverige og så hertil. Jo. Okay, hvis I skal sige det sidste ord, hvad vil du så sige til Europa? Til Europa, åbne øjne, jeg er ked af det, der skete i Frankrig. Jeg sender min kondolering til alle de pårørende og deres familier. Lad det nu ikke gøre jer blind. Der er stadig mange folk, der faktisk rent faktisk ikke er ligesom dem, der går rundt og terroriserer den her verden. Så åbne øjne. Ja. Det, der skete i Frankrig, er det ærgerligt for jer? Ja, det er det faktisk. Især når den rent faktisk går ud over alle flygtninge, jo. For det er jo ikke alle, der ens, jo. Altså, dem, der er på flugt, det er jo mennesker ligesom os, jo. Det er nogen, der stikker af og flygter for det, som rent faktisk er sket i Frankrig, jo. Så vi burde åbne øjnene og så bare hjælpe dem videre, jo. Det kan godt være, at vi gerne vil vide, hvem det er, der kommer til vores land, men stadig, vi bliver hjælpen, ikke? Fordi hver menneske kan ændre sig. Okay. Tak for det, og held og lykke med det hele. Grænsekontrol. Svenskerne har lukket. Tyskerne er så småt ved at tænke på at gøre det rigtigt og sende folk retur til Danmark. Hvad mener du om det? Ja, jeg mener, at vi skal nok også begynde at overveje det her i Danmark, for vi ikke får et for stort flygtningepres. Og det er fornuftigt, at Sverige i hvert fald har gået i forkant med at prøve at lukke grænserne for at få dæmmet op mod det hele. Og vi skal jo have det rigtige antal flygtninge ind, så det duer ikke bare, de strømmer ind over grænserne. Vi har jo Morten Østergaard, han siger, at der skal ikke være nogen grænsekontrol. Er du enig med ham? Nej, der skal være grænsekontrol, ja. Så det er en finger ned til Morten Østergaard. Det er det, ja, det er det. Du er ikke så gammel. Hvad synes du med grænsekontrol, når vi taler om det? Jeg er både for og imod. Altså selvfølgelig skal vi hjælpe, men det nytter ikke noget, vi tager mere ind, end vi kan magte. Det er faktisk klogt sagt, det du sagde der, ikke? Altså, men tror du, at hvis vi bruger mange penge på udlændingen i Danmark, så går det ud over dig? Både og, altså, jeg synes selvfølgelig skal folk ikke ligge på gaden. Altså, jeg har lige været nede i udlandet, hvor jeg har set folk ligge på gaden og muligt. Jeg synes ikke, at vi burde have det samme med heroppe. Og det vil nok også forhøje kriminaliteten, hvis det er, at der er nogen der i Danmark, der bare render rundt uden at få noget hjælp eller noget. Du har nogle sunde følelser, kan jeg høre. Hvad siger... Er det forældrene her? Det er mor. Det er mor. Hvad siger mor? Hun har nogle gode følelser. Jo, men jeg er lidt mere hård, tror jeg. Grænsekontrol. Hvad siger til det? Nej tak. Helt klart nej tak. Ja, helt klart nej tak. Danmark har ressourcer nok. Selvfølgelig skal vi hjælpe dem. De flygter ikke for sjov, når de har rejst gennem over 7 lande. Vi har lige mødt ind i toget, og han var kun 16 år gammel. Og han er flygtet i 47 dage. Han havde tabt 10 kilo og ligget i en lastbil i 2 døgn i sit eget urin. Der var 4 på hans rejse, der var døde. Det er simpelthen ikke for sjovt, de flygter. Og vi har masser af ressourcer. Det svigter ikke vores egne. Ja, og hvad siger du?
Jamen, jeg siger det samme, og jeg siger, spred dem og tag kærlig hånd om dem. De har brug for kærlighed. Det er sådan det, jeg vil sige. Og så vil jeg gerne sige, stem nej til retsforbehold. Okay, og det står vi indenfor? Ja. Det, der skete i Frankrig, det er jo helt forfærdeligt. Hvad kan vi gøre ved det? Jamen, vi må jo følge med franskmændene ud fra det, de har oplevet. Vi har jo selv haft det samme i Danmark, men jo en helt anden målestok. Det er jo forfærdeligt, det der er sket i Frankrig, og vi må følge med franskmændene og sympatisere med den måde, de har taget det på. Og så må vi i øvrigt reagere hårdt over for dem, der finder på sådan nogle ting, bruger terrorismen som våben. Det er jo en frygtelig sammenblanding, politik og terrorisme, det er en grim cocktail. Men det er rigtig mange mennesker, der går ud over den her gang. Hvad vil du sige til franskmændene direkte sådan lige nu? At de skal fatte mod og ikke ændre deres land, ikke ændre deres demokrati. De skal ikke bøje sig for, at der er nogle vanvittige kræfter, der prøver på at få dem ud af kurs. De skal fortsætte med at følge demokratiets kurs, og så må de så se, hvad de kan gøre for at sende nogle signaler til Islamisk Stat, der står bag det her åbenbart, der ikke er til at misforstå. Kan vi gøre noget i Danmark for at undgå sådan noget terror? Altså, jeg synes, det er vigtigt, at man ikke med det samme kommer ud med alle mulige løsningsforslag, men også lader franskmændene finde ud af, hvad der er op og ned i det her, og gøre alt det efterforskningsarbejde, der skal til. Og så skal vi politikere selvfølgelig tage ansvaret for så at finde ud af, hvordan kommer vi så videre derfra. Men det er jo klart, at få dage efter sådan noget forfærdeligt er sket, det er jo ikke der, man skal tage den store politiske debat om det. Terror i Europa, og nu er den jo virkelig kommet. Det, vi ser nede i Frankrig, hvad tænker du på? Jeg tænker, at det er meget forfærdeligt for os alle sammen at opleve det her. Nu har jeg en særlig tilknytning til Frankrig, da jeg har boet i Paris i mange år. Så det kom rigtig tæt på for os her. Det er også derfor, vi er her i dag, for at støtte op omkring det. Hvad kan vi gøre ved det? Ja, det er måske lidt tidligt lige at snakke om det lige i dag, men der kræves en indsats på mange fronter, helt sikkert. Terroren i Frankrig, vi så. Hvad mener du om det? Altså den terror, som er nu Frankrig udsat for, det er frygteligt. Det er en... Altså ISIS, som har stået på det her, det er jo langt år siden, altså kurderne står på det her terror. Så vi er utrolig kede af, at det skal være Frankrig, og vi har medfølelse med Frankrigs folk, og vi støder med alt støder det Frankrig i det her, Frankrigs folk. Vi er meget kede af det, derfor vi er her, viser vores støde til Frankrig, og vi kurder i Danmark alle sammen, undtagen ikke en anden sted, alle sammen står ved den her støder Frankrig, og vi fordømmer den her frygtelige terror. Jamen, jeg synes, det er rigtig forfærdeligt, og vi er rigtig her som franskmænd, som bor ulændes. Vi synes, det er meget vigtigt at vise solidaritet, ikke kun for Frankrig, men for hele verden, hvor der er terroristangreb, og vi føler meget i dag, og vi er meget kede, så vi er her. Hvad kan vi gøre for at undgå terror, tror du? Ja, jeg vil ønske, at jeg havde svaret. Jeg synes også, det er forfærdeligt. Så jeg har ikke svarene. Jeg håber også, at der er nogen på højere op i systemet, altså, som kan finde nogle politiske løsninger til det. Ja. Det er overvældende, kan man sige. Jeg er dybt berørt og forfærdet med, hvad der skete. Det er faktisk den første gang i weekenden, at jeg er kommet ud af huset, hvor jeg har været med mine to børn, fordi min mand arbejder, og det er svært at komme tilbage til virkeligheden, når man har altså børn og familie og venner i Frankrig. Og det har været virkelig en svær oplevelse, den første, som var på den niveau i mit liv. Så jeg håber virkelig, at i fremtiden vi finder en løsning for at lære hinanden at kende og bo sammen i frihed og peace. I tænder nogle lys i dag. Ja. Det gør vi. Føler jeg fuldstændig magtesløs nu? Altså, nej, det er vi faktisk ikke. Der vokser noget meget fint og noget uventet frem i sådan en situation som i dag. Det er også meget rørende, og vi mødes også på tværs. Der hersker en helt særlig tone i området her, ja, som egentlig også påvirker en. Men magtesløs, nej. Jeg synes, der vokser en styrke frem. Vi sender det her til Fransk TV. Hvad vil du sige til franskmændene lige nu? Altså, det er noget med at række ud og fatte i de dybeste værdier som menneske.
bruge lige fra naboen til, til hvad kan man sige, nationen. Ja. Bedre Europa. Og det giver resultatet af et bedre Europa. Vi skal starte et andet sted. Hvad vil du sige til franskmændene her lige nu? Altså, jeg vil sige, at i dag føler vi os nok alle sammen som franskmænd. Jeg synes, det er forfærdeligt, og igen, at det skal ramme Paris. Der er ikke så meget andet at sige, at der er så mange mennesker, der er dukket op her i dag. Og det er jo det, der betyder meget for franskmændene, tror jeg, at se, at støtten kommer fra alle steder. Og du vil gerne se Frankrig og sidde på en kaffebar, og det tør du godt at sidde på en kaffebar i Frankrig? Ja, det har jeg også gjort før. Jeg har boet i Frankrig i 2-3 måneder, eller i Paris, og det er, altså, det er et af de bedste steder, jeg kender, og, ja, så det tør jeg godt. Det, der skete i Frankrig, det var rigtig, rigtig mange mennesker, der gik ud over. Hvad kan vi gøre ved det her i Danmark? Jamen, altså for det første kan vi jo gøre det, vi i hvert fald gør her, vise solidaritet med Frankrig og det franske folk. Og det er jo også en solidaritet, der handler om, at vi må stå sammen om at bekæmpe fanatismen, ekstremismen og de her terrororganisationer. Det skal vi selvfølgelig gøre ved ondens råd. Det vil sige, at vi skal også være klar til at tage kampen nede i Syrien, nede i Irak, som vi også gør, og hvor Danmark bidrager. Men så skal vi jo allervigtigst sørge for at arbejde på, at ikke stadig færre unge bliver radikaliseret og netop kan blive til de typer, der går ind og dræber i menneskemængder, som vi desværre har set det på grufuldste vis i Paris. For os har det været en stor belastning, fordi vi hver eneste sommer har vores ferie i Frankrig. Så derfor har vi rigtig stor forståelse for, hvad der er foregået. Det er et ubegribeligt scenarie, der spiller ud der, og jeg synes faktisk, at det er, ja, det er trist, at der skal ske så meget. Der skal åbenbart blod og kød på bordet, før der sker noget. Når I nu går på en café nede i Frankrig, vil jeres øjne være mere rettet sådan et flik-flak rundt omkring? Ja, det tror jeg faktisk, men jeg har det også sådan, eller det har vi begge to, at vi skal leve vores liv, som vi hele tiden har gjort, og ja, vi skal tage afstand fra den frygtelige handling, som ja, alle andre også siger, det er, og det er det selvfølgelig. Det skal vi tage afstand fra, og samtidig vise vores sympati for det franske folk. Men vi skal leve vores liv, som vi plejer. Simon, du fandt årstal, hvor man ikke havde terror i gamle dage. Det er præcis, ja. Men nu sker det. Ja, det er frygteligt. Frygteligt. Jeg synes, at jeg har stået mål så meget, men jeg fik virkelig sug i maven i går, da jeg så det. Det er grusomt. Grusomt. Og jeg føler mig også magtesløs, fordi hvad søren skal vi gøre? Og hvad skal vi gøre? Ja, det er svært. I tænder lys i dag? Ja. Oui. En français. Oui, on allume une lumière pour tous les Français qui sont morts à la suite de l'attaque à Paris. Et nous sommes très compatissants et en deuil avec la France, toute la France aujourd'hui. Nous avons des amis en France, nous avons un appartement aussi dans le sud de la France. On vient de rentrer le jeudi, alors c'était choquant de voir à la télé tout à coup hier ce qui s'est passé en France. Alors c'est vraiment, nous sommes vraiment solidaires avec les Français. Alors, nous espérons que les Français savent comment réagir d'une façon vraiment forte contre ces idiots. Exactement, je suis tout à fait d'accord et je suis dégoûtée, je suis pleine de haine, je dirais, oui. C'est le bon mot, parce que je ne comprends rien du tout. Et c'est incompréhensible, à mon avis. Du har taget hele skilt med? Ja. Hvorfor? Jeg synes, vi skal passe på friheden, og vi skal ikke bange for det der. Ikke også? Vi kan ikke give op. Det er generationer og generationer kæmpet for det frihed, vi har. Og det er ikke nogen ting, vi bare bliver bange og det slags ting. Det kommer vi aldrig til. Du selv voksede op i en meget fredelig tid i unge dage. Det er det ung, ikke? Ja. Og i dag, der er det hele meget værre. Jeg kan ikke sige, at jeg voksede op i en meget fredelig. Det har også været krig. Det har krig mange år rundt om verden. Og krig hele tiden, hvad har været, de tager friheden fra folk. Hvad kan vi gøre ved det, tror du?
Vi skal være utroligt pas på friheden og pas på det kultur, vi lever i, ikke? Og kærlighed til folket, ikke også? Det er bare 1%, 99% af alle indvandrere, flytning, immigranter, muslim, katolik, buddhist, alle sammen, det er glad for at bo af den frihed. Det er glad for at bo sammen med danskere. Den terror, der skete i Paris, hvad fortæller det jer? Det fortæller os i hvert fald, at vi er nødt til at stå sammen og vise, at vi vil ikke lade os kue i vores eget hjem, i vores egen by, af de her mørke mænd med et menneskesyn, der oser af foragt. Det vil vi ikke finde os i. Vi skal være allermest trygge der, hvor vi bor. Uanset hvor vi bor, i Paris, København, hvor ind i verden. Ja, hvor ind i verden. Flere taler om, at nu skal vi lukke grænserne. Ikke? Kan det være årsagen til, at det kan hjælpe? Jeg er sikker på, at der er nogen, der er meget klogere på det spørgsmål, end vi er. Fordi jeg synes, vi skal passe på med ikke at bygge rædsel og barriere op os selv. Det er der rigelige andre mennesker, der gør. Når man har små børn, tænker man ikke lidt om en fremtid. Hvad siger du? Når man har små børn, så er fremtiden, tænker man lidt på sine børn, ikke? Jo. Men jeg tænker også, at vi skal passe på med ikke at gøre hinanden til syndebukke. Ja. Og det synes jeg næsten er den største fare, fordi så har de på en eller anden måde vundet, hvis vores værdigrundlag bliver ødelagt på den måde.